etablering af en bæredygtig uddannelsespolitik for Vækstlaget. Vi anbefaler simpelthen, at der fra statslig side bliver etableret en bæredygtig, velovervejet uddannelsespolitik for både amatørvækstlaget og det mere etablerede vækstlag med fokus på talentpleje og udvikling. Alt for mange talentfulde musikere, sangskrivere og producer tabes på gulvet som følge af, at der ikke findes ret mange muligheder for at få kompetent sparring, når de er færdige med efterskolen, gymnasiet, højskolen, eller når deres respektive bane til noget vist niveau, uden at være brudt igennem. Og selvfølgelig bliver nogen optaget på MGK, det 3-årige musikalske grundkursus, med henblik på senere optagelse på landets musikkonservatorier. Og som sagt, som jeg nævnte, er der oprettet en sangskolelinje på Rysk Musikkonservatorium i trit i den rigtige retning. Men altså, vi finder, at behovet for at professionalisere sangskolekulturen og producerskærningen er stort, eftersom al erfaring viser, at det er med de gode sanger og de gode producer i hånden, at mulighed for en karriere størst, hvor enten karrieren består i at være fuldtidsmusiker eller undervise i faget på musikskole eller måske med tiden et gymnasium. Og jeg vil godt lige knytte en kommentar til det, at det væksthus, som blev talt om tidligere i dag inden for musikeksporten, det her elitested, hvor man virkelig skulle uddanne producer sangskole på elite-niveau, det er ikke det, vi taler om her. Vi taler sådan set om noget, der skulle foregå på konservatorieniveau som en slags naturlig kontinuering eller fortsættelse af den interesse og det behov, der er for at dyrke sangskolen og producergerningen. Den anden anbefaling, etablering af en sparring- og rådgivningsenhed for Vækstlaget. Vi anbefaler etablering af en sparrings- og rådgivningsenhed, som kan spare med musikere, sangskrivere og producer inden for begge de her vækstlag, jeg har talt om. Denne enhed kunne jo sagtens lægges i Statens Kunstråds Musikudvalgs regi, og den skulle have til formål at fremme udfoldelsesmulighederne for rytmisk musik på alle niveauer gennem information, rådgivning og idéudvikling. Den skulle være brobygger også mellem musikmiljøerne og kommuner og stat. Vi mener, der i dag i høj grad brug for sådan en enhed til at servicere Vækstlaget og være behjælpelig med råd, vejledning, information, karriererådgivning samt organisatorisk know-how. Og det skyldes selvfølgelig, at musikbranchen i takt med fremkomsten af nye digitale platforme er blevet mere kompleks og stiller andre krav til musikere, også på vækstlagsniveau, og deres funktion er at være iværksættere. Så enheden skal også råde over adgang til et solidt netværk i det professionelle musikliv, som kunne stilles til rådighed for Vækstladets aktører, og desuden er vi hjælpe med at optimere aktørernes mulighed for på sigt at få en professionel karriere. Desuden skulle den have en bemanding, som muliggjorde kompetent rådgivning inden for alt fra jura til bygning af øvelokaler, og det skulle kunne være brobygger mellem Vækstlaget og det professionelle musikliv ud fra den antagelse, som var en af vores tidlige anbefalinger i maj måned, at en øget kontakt mellem disse to områder, elite og bredde, vil være til gensidig gavn og inspiration for begge parter. Når alt det her er sagt, så vil jeg sige som en lille disclaimer, at vi godt ved, at de her ting foregår allerede i stor stil rundt omkring. Vi kan tale om musikerorganisationerne, vi kan tale om ORA, organisationen for rytmiske amatørmusikere. Der foregår der nogle af de her ting allerede. Men altså, så det er jo ikke det, og det synes ikke, vi vil gå ind og foreslå, at man skal holde op med at gøre. Selvfølgelig skal man stadigvæk gøre det. Men vi mener altså, at der alligevel er brug for et løft, for et bevidst løft at sige, en seriøs sparrings- og rådgivningsenhed for Vækstlaget ville være en måde at anerkende det her vækstlags behov på en lidt mere systematisk måde, og vi tror, det er en fordel at sige, at der er en enhed, som tager sig af det og kun det. Fordi alle de andre organisationer, vi nævner, jeg har nævnt her, er jo folk, der har travlt med at gøre alt muligt andet, end også at tage sig af vækstlagets problemer. Det tredje punkt har slet ikke noget med finansiering at gøre. Det har mere at gøre med viljen og evnen til at kunne tage en debat om det her. Vi synes, at den her fremlæggelse i dag var en god anledning til at tage endnu et punkt på dagsordenen, som handler om kønsfordelingen inden for musikudøvelse, altså hele det kønsmæssige aspekt. Fordi vi anbefaler simpelthen, at der inden for hele det rytmiske musiklivs område vedkommende, og især for Vækstladets vedkommende, fordi det er her, det starter, bliver skabt de rette betingelser for en seriøs, grundig og resultatorienteret debat om kønsfordelingen inden for udøvelsen af rytmisk musik. Den forstemmende sandhed er, at langt de fleste aktører i det rytmiske musiklivs mangefacetterede liv er af hankøn. Det gælder ikke blot i selve udøvelsen af musik, det gælder også inden for det organisatoriske liv og inden for musikjournalistikken og musikkritikken i det hele taget. I store dele af populærmusikken er kvindelige aktører en marginaliseret gruppe, og egentlig stjernestatus har kun været de kvinder bestået, som var sangerinder, som oftest i eget navn. Til trods for, at en lang og frugtbar ligestillingsproces har gjort det indlysende, at kvinder såvel som mænd har været aktive på professionelt niveau inden for film, litteratur og billedkunst, og i øvrigt også inden for klassisk musik, så har det i den grad haltet bagefter i den rytmiske musik. Et par eksempler kunne være, at blandt de 150 musikstuderende på Rytmisk Musikkonservatorium er der faktisk blot 3 kvindelige instrumentalister. Der er også nogen, der synger, men altså blandt dem, der spiller, er der kun 3. Og vi ved, som et andet eksempel, at blandt de 35 specialister, der hvert år nominerer artister til Danish Music Awards inden for rock og pop,
gennem de senere år har haft blot 2-3 kvindelige repræsentanter og 32-33 mænd. En artikel i Politiken for juli 2009 fremførte så også, at der var en musikkonkurrence ved navn Emergenza. Man havde lavet en undersøgelse af de 450 deltagende musikere. Der var 18 kvinder, 15 af dem var enten forsanger eller korsanger. Tilbage var der 3 kvinder, der spillede et instrument. Så man kan sige, at der er altså måske behov for at tale om det her, og gøre det på den her seriøse måde, vi anbefaler. Man kan så også alligevel sige, at debatten er jo meget kompleks, blandt andet fordi vi har jo fået i Danmark en ny generation af elektronikamusikere, sangskrivere, som er kvinder, og som måske har vist, at der er andre måder at gøre det på. Måske er rockbandet en maskulin konstruktion. Det, at nogen spiller trommer, slår på dem, nogen spiller forvrænget guitar, nogen står og råber i mikrofon. Det er måske grundlæggende en maskulin konstruktion, og det er derfor, at kvinderne ikke er så tiltrukket af den. Men alligevel mener vi altså, at de her tal, som jeg har nævnt, er ganske alarmerende. Og det er derfor påkrævet med sådan en seriøs, grundig og resultat til debat om, hvordan den her skævhed skal ændres til gavn for især vækstlagets interne dynamik og udviklingsmuligheder, og selvfølgelig også til gavn for det professionelle musikliv. Og som jeg sagde, en sådan debat kræver ingen finansiering, men den bør sættes i gang snarest af enhver, der må føle sig kaldet til at gøre det, men i hvert fald af Statens Kunstråds Musikudvalg, såvel som musikerorganisationerne og ORA, som jeg nævnte før, organisationer af rytmiske amatørmusikere, og kulturskolerne og de videregående musikuddannelser i det hele taget, bør selvfølgelig også byde ind på den her debat. Det var de 3 anbefalinger for Tænketanken inden for vækstlagets område. Tak. Super.